gennemgang af en brændekloge ventil, hvor vi har et max tryk på 250 bar og max flow 30 liter i minuttet. Vi har en P-port ind, vores pumpetryk, så har vi en tank retur ud, så har vi en A-port og en B-port. Vores B-port, den vi har forbundet til minussiden, den anden af cylinderen, hvor stempel kommer ud. Så har vi vores plusside i cylinderen, skal vi have forbundet til A. Så har vi tre forskellige trin på en brændekloventil. To frem og en tilbage. Trin 1, det er der, hvor vi har vores presfunktion, hvor vi kan kloge træ, og olien den går ud af A-port og op i plus, hvor cylinderen kører ud, hvor den virker som en almindelig cylinder. Så har vi helt frem med håndtaget, så går olien ind i plus, og minusolien går tilbage til ventil, men går direkte over i plussiden igen, altså fra B til A, så kører vi hurtigt frem der. Og der har vi presfunktionen. Og så vi skal have vores cylinder tilbage, så har vi en låsefunktion, og den gør så, at den holder gang i stemplen, indtil vi møder et fast stop eller kommer i endeslag på cylinderen.